De der vand, det ligner virkelig, der er mange, der er pisse i det. Jeg crackede ham. Nej, ikke 32 hvid. Snipede ham med min... Og han blev knocket derovre. Knocket derovre? Nej, han faldt ned. Han løb sine balloner. Og der er allerede nu. Jeg har ramt en i 32. Nej, han har ramt til 99. Der er masser af healing med mig. Der er masser af healing der. Jeg prøver at gå væk, Bare kom herover, vi får på healing. Nej, han har taget det meste af det. Har du nok en? Har du ramt den anden? Ja, nej. Nice! Du er så god, William. Oh my god, du er seriøst så god til det her spil, William. Tak. Altså, jeg er bare glad for, at jeg kan få lov til at spille med dig. Du carrier mig jo i ranket. Jo. Okay, du carrier så meget. Oh my god. Men hvorfor det? Bagget. Ahahaha. Det er ikke fordi, du sagde cracket, før du skudte. Nej, overhovedet ikke. Jamen, hvorfor skal du hele tiden bosse, når det er irriterende? Ah! Holy fucking shit. Holy shit! Altså, bro turned on the aimbot. Jeg er bange. Altså, chill med aimbotten, tænker jeg. Nu har jeg nej. noget at sige. Er det ikke? Vi er nødt til at løbe ind, kom. Wow, hvorhenne er de overhovedet lige nu? Det der, det er aimbot. Kom. Vi kan jo ikke aim contest dem her, bro. 34 point. No point! Oh my god, jeg har... Det er godt nok, de har aimbot, men jeg har sgu også selv aimbot. Jeg tog det, men det går. Hvad samme skin på? 20. Nice! Skal vi bare pushe nu? Og det er et duo mod en solo. Det er også to mod en solo. Det er også to mod to soloer. Okay. Jeg marker. Kom nu ind. Hvad laver jeg? Vi skal bare være sammen hele tiden. Hvor er du? Jeg er ved dig. Pas på dig ikke. Pas på bagfra. Frækket. Kig på ham. Hvor må jeg få den ene medalje? Ja. Skal vi lige lave et trick for ham her?
Jeg tror ikke, han er der nu. Vi skal lige finde ham. Han er ikke. Jeg har ramt ham lidt. Ja, jeg tager bare lige her og så... Om du også bliver ramt. Her, der er et pik der. Let's go! Jeg fik en Easy win in the book. Ja, vi. Okay, lad mig lige se, hvor meget jeg kommer op. Du kommer i elite, ikke? Jeg ved ikke, men det får mig tæt på. Jeg tror, det bliver sådan en af dem. Vi dræbte 3 elite, bare lige så du ved det. Jeg har ret til. Er det et ja? Ja! Det blev et elite rank up, det der. Bro, vi har dræbt 1 elite og 6 diamonds, altså.